Må jeg se, du kan svømme? Hvordan svømmer man? Uha! Hvordan svømmer man, Markus? Må jeg se? Hvordan? Det er sådan, ja. Må jeg se? Jamen så gør det. Så læg det ned, og så prøv at svømme. Det er rundt med. Ja. Må jeg se, hvordan svømmer man så? Nej. Må jeg ikke se det? Det vil jeg ellers gerne. Ej, Markus, du skal ikke putte vandet udenfor. Vel? Okay? Wow! Ja, wow.